Nå, nu skal vi se Lars og Mark. Han har ikke været set siden. Nej. Han er lige sige. Hey, vent, er der lyd? Lyd, lyd? Ja, ja, ja. Nå, er den på? Ja, ja, ja. Jeg sagde, at vi kan se Lars og Mark, siden han blev vist af Lyvsdyk. Go! Nå, hvad? Nu! Nu! Jeg tror bare, det er en generator.
Åh, oh, nej! Åh, oh, kill break! Åh! Oh! Det er god på en video, hvor det handler om det. Åh, oh, cool. Wow! Yeah.
Rick the Ray, så det er lidt der. Rock Fox, det er sådan. Vi ser på Last Riders. Det er ikke slut endnu. Nej, det er ikke. Er det vest 5 eller? Ja. Ja. Det er Last Time. Nå, prøv at se hans hoved gennem platformen. Ja, det er sådan en skok i ja, jeg tænkte det godt. Jeg tænkte det godt. Hvad? Han tager Nå, han er sygt godt. Det tager ikke. Ja. Nej, så ser det ikke meget god. Ellers er der bare en ære. Kom bagler politi. Ja, så kommer han på en ond liste. Jeg tror, det er Lars, der ikke er nogen ære i livet. Det er også, at der er nogen, der kæmper det. Det er så flot. Lars er politi. Ja, det er meget tyst.
Jo. Og så skal vi bare se, hvilken 2 sæt mod. Så Lars.